er godt, du kan. Det er virkelig godt, du kan. Jeg er sikker nok, og hør efter mig nu. Men hvor er det med, at jeg ikke kan? Altså, jeg kan ikke Navnet overdraget. Kom her. Så det er helvede. Video. Okay, jeg er vild. Jeg er vild med video. Jeg er vild med video. Jeg respekterer, at I begynder at ryge. Jeg holder fast ved at ryge. Jeg respekterer, at det er helt fantastisk nice. Jeg elskede at ryge. Jeg elskede en smøg efter maden. Jeg elskede maden i biografen. Jeg elskede en smøg i byen. Jeg elskede en smøg på sex. Jeg elskede alt med rygning. Men lige nu er jeg valgt at stoppe, og jeg ryger aldrig mere. Og I må slipper røven, hvis jeg ryger hjemme. Det bliver super at se Anders Vensens smøg. Det var video, jeg sidder og optager video lige fucking nu. Ja, så godt i røven. Det er helt sindssygt. Så er det, jeg siger, at Jeg kan ikke garantere, at du kommer ind i min livs største situation, du skal ryge. Det kan jeg ikke. Det er super sødt.